Hvad så? Vi har købt stof til båden. Spændende. Hvad? Det er et weekendprojekt. Bare lige en weekend, eller hvad? Weekendprojekt. Det ved jeg ikke. Flere weekendsprojekter. Det er meget heldigt, Weekendprojekt. Jeg ved ikke, hvad siger man? Det ved jeg ikke, hvad du prøver at sige. Det er meget heldigt, når det nu er sådan noget snevejr og alt muligt. Se, stop. Ja. Det her er til balancerne. Det er meget mere lyst, når det kommer herude. Ja, men det er mørkt i båden. Det er Så rigtigt. derfor har vi også valgt en lys farve til rødpinderne. Babyblå. Se, hvor godt det ser ud sammen. Tom, tom, tom. Unspoken words, an overshadowing curse. It has to stop. How did we ever get here? He asks. She can't answer that one, but when she looks at him,